Det der med at vælge en firmabil kan være en rigtig stor jungle. Så i dag der er jeg taget ud til Ford for at blive klogere på deres brand, men også deres ST-Line-modeller. I særdeleshed der skal vi blive rigtig meget klogere på Ford Mondeo ST-Line. Og i stedet for at jeg står og fortæller om det, så skal vi ind og tale med Niels, som arbejder hos Ford. Velkommen til. Niels, du er flådechef hos Ford, men inden vi kommer ind på specifikke modeller og ting og sager, kan du ikke fortælle, hvad Ford er for et bilbrand? Jo, altså specielt inden for flådemarked, kan jeg. Ja, altså, det, ja, du er flådechef. Det er jo det, jeg bevæger mig. Jeg har altid været et anerkendt og et anlagt flådemærke, som specielt på den model, vi skal tale om i dag, på Mondeo, vil sige, har været en meget, meget populær firmabil. Ja. Det er sådan i Danmark, at firmabiler, det er typisk den størrelse, det vi kalder D-segmentet. Ja. Hvor man det bevæger sig i. Det er der, hvor danskerne de vælger deres firmabiler. Og hvad får man med en Mondeo som firmabil eller som flådebil, som man måske ikke får hos nogle andre? Jamen, generelt er alle biler fine i den klasse. Mm. Der er jo bare det med Mondeoen, at det har jo været og er stadigvæk en relativt stor bil. Ja, altså fysisk. Fysisk, specielt indvendigt er, at der er gjort plads til, at man kan være i bilen. Og det er behageligt at sidde i bilen og kan køre nogle lange ture. Ja. Således at man er frisk, når man kommer frem til sit møde med en kunde eller andet. Ikke? Ja. Samtidig er det en super personbil til brug i privaten. Ja. Så der er plads til familien, der er plads til bagagerummet. Og det er noget, man har gjort noget af fra fortid igennem hele Mondeos levetid faktisk. Ja. Og hvis jeg nu siger ST-Line, ja, på udstyrsfronten, så er det jo ikke noget, der kun er på en Mondeo, men hvad står ST-Line for? Jamen ST-Line, det er jo faktisk, det er jo således, at der findes jo alle fabrikanter, og til Ford har jo nogle sportsmodeller. Ja. Og vi kan jo have vores, vi har jo vores RS. Ja, den er hisselæbe. Ford RS, som er en performancebil. Ja. De fleste mennesker vil gerne have fat i sådan en bil. Vil også gerne køre i den. Udfordringen er bare med den, at den er relativt dyr, mm-hmm, og det kan være måske lidt smule ubehageligt at køre i, det vil sige less comfortable, som man siger på engelsk. Altså det gør lidt ondt i nyre osv. Og den ligger ikke på budgettet som en firmabil typisk. Nej. Så derfor så har man fundet ud af at sige, men, hvad skal jeg så gøre? En mellemting i det her. Det vil sige, vi vil gerne have fat i en bil, som ser godt ud, ja, kører en lille smule mere sporty end normalt, og som tiltrækker dem, som gerne vil have en bil, som ser lidt anderledes ud. Okay, så det er faktisk ikke kun udstyr, der er også noget med nogle præstationer, der måske... Ja, generelt har man gjort det sådan, for at holde prisen nede i et niveau, hvor alle kan være med, så har man bibeholdt de samme motorer, som findes på de andre udgaver af Mondeo. Ja. Så det er således, at det er typisk er undervognen, og så noget kosmetisk, som gør den til smartet, og noget indvendigt inde i kabinen. Og hvilke modeller kan man få ST-Line udstyrslinjen til? Jamen altså, den blev først introduceret på de mindre biler, det vil sige Focus og Kuga. Ja. Og nu har vi så fået den på Mondeoen også, og det er meget relevant. Det er et marked, hvor man har prøvet at adskille sig på firmabilfronten, og andre mærker har gjort det samme, og gør det også, hedder den lidt en anden linje måske. Men så ST-Line er faktisk lidt en kompromis. Gå på det sportige, så går det ud, men økonomisk så er vi kun halvvejs op i forhold til, hvad den dyre performancebil ville koste. Okay. Det lyder alt sammen rigtig fint og godt, og jeg tror på, hvad du siger, men jeg kunne egentlig godt tænke mig at se det i virkeligheden, også sådan, så dem, der kigger med måske, kan se, hvad det er, det handler om. Ja, lad os gøre det. Vi har lavet nogle biler op ude på græsset. Lad os gå ud og se nogle eksempler. Fedt. Ja. Niels, vi kan ikke komme uden om det. Jeg har set et skilt, men der er jo mere i det end som så. Ja, rød ST-skrift betyder også line, betyder at det er en anden linje. Ja. Og det man kan se på bilen her, det er jo hvordan designet så bliver fremhævet. Vi kan jo starte med at sige mat sort lister rundt omkring bilen i stedet for krom, ja, giver et andet udtryk og giver det sportslige. Hvilket også fremhæves på fælgen, som også har en mørkere toning. Ja. Ja, ja, i gamle dage, der var det jo nærmest jo blankere og jo bedre, ikke? Ja, men det som går over i, det skal være den her lidt rock metallic, hedder det faktisk helt nøjagtigt. Ja, så er der også noget med nogle, må man være så fræk at sige skørter? Ja, skørter, det kan jo misforstå, når man siger ordet, men vi vil hellere kalde det en form for body styling. Det er jo en styling, som er gennemgående for hele bilen. Ja, og den starter her og kører hele vejen rundt om bilen.
og give et andet anderledes udtryk på, på Mondeoen. Ja, den ser lidt lavere ud. Ja, og bilen er faktisk også lavere. Den er sænket og med en sportsundervogn, som sammen med det her bodystyling kit får bilen til at se dynamisk og sportslig ud. Det er klart, at køreegenskaberne bliver også forbedret, så længe bilen bliver lidt lavere og får de her sportslige egenskaber. Uden at det går ud over komforten selvfølgelig. Okay. Niels, så kom vi omsider på hjul og ind i kabinen. Har lidt varmere end udenfor. Kan du fortælle lidt om, hvad man har gjort ST-line-mæssigt inde i kabinen? Ja, det kan jeg. Altså, det første det er jo der, hvor jeg har mine hænder faktisk. Der har man givet en lidt anden ret med noget perforeret læder her, som er rigtig lækkert at holde på. Og man skal jo holde hende sine hænder her, hvis det skal være rigtigt. Ja. Så det er en god fornemmelse. Så er der det med sæderne, som... jeg kan ikke se dem, hvis vi sidder på dem, men det er delleder med de her røde syninger, som vi var inde på tidligere. Ja. Som også er el-justerbare over i min side. Og herovre på døren kan man så vælge i passagersiden, eller i førersiden, kan man så vælge tre sædeindstillinger. Ja. Jeg kan også, mens jeg kører, selvfølgelig regulere el-sæder, så jeg kommer til at sidde helt fremme, hvis jeg vælger det. Og op og ned også her. Det gør jeg, mens jeg kører nu her. Det er bare hurtigt nemt at regulere sit sæde på den her måde, i stedet for at skulle sidde og bruge manuelle kræfter på at regulere. Ja. Hvis jeg siger synk-system, ja. Hvad siger du så? Så siger jeg, at det skal man helst oversættes til noget, man kan forstå. Ja, helst. Men det er jo, at den her skærm her er et system, hvor man kan trykke på forskellige ting, blandt andet navigationen. System, som jo, hvor der øvrigt også er nødhjælp. Så vil sige på min telefon her, hvis jeg kører galt i trafikken, og der ryger en airbag eller andet, så vil jeg automatisk blive kaldt op til nødcentralen om, at jeg kører galt. Og Async generelt er opdateret rigtig mange steder, det er så ikke kun på den her ST-line, men selve harddisk og selve programmering af den har gjort, at den er blevet rigtig meget hurtigere end den gamle version. Ja. Det skal helst være sådan den fornemmelse, man har, når man sidder og trykker på sin telefon, sin iPhone eller hvad man nu har, at det foregår sådan med det samme, så der ikke er nogen delays på noget her. Nu har vi jo en flot afstand til den forankørende, men der er også noget med noget cruise control af den adaptive slags. Præcis. Og for folk, der ikke lige ved, hvad adaptiv vil sige, kan du så ikke fortælle, hvad det går ud på? Jo, det er jo det er ikke noget, der adapterer noget som helst, hvis det er det, man tror, men det er jo sådan set for at kunne holde den her afstand til den forankørende bil. En normal fartpilot vil jo bare holde farten lige med hvad der kører foran dig, og vil ikke bremse. Det gør den adaptive fartpilot. Den sætter så hastigheden ned i forhold til den forankørende bil. Ja. Og vil så også accelerere op igen. Så det vil sige, hvis nu det her var en motorvej, og vi gerne vil ud ved yderbanen overhale, og vi har sat den til 120 km/t, så vil den holde igen her, hvis ham foran han kørte 100. Og i det jeg så drejer ud og hvor der er fri passage, så vil den accelerere op igen til 120. Og stadigvæk holde den afstand, jeg nu har sat. Den kan jeg selv sætte her rettet i forhold til, hvor tæt jeg vil køre. Ikke? Ja. Og det er jo det er noget, der er anvendeligt for en typisk firebilskører, som kører mange kilometer, det vil sige, kører øst-vest i Danmark, og kører meget på motorvej og landevej, så er det en sikkerhed, som flere og flere firebilsejere, de lægger vægt på. Og derfor er det også med i den her version. Så summa summarum, det handler ikke kun om at se ud, det handler også om at få noget sikkerhedsudstyr og noget udstyr generelt. Jamen altså generelt kan man sige, der er jo flere og flere af de her assistanceudstyrsting, der kommer med. Det vil sige, noget som er standard på den her bil, det er såkaldt lane assist. Det vil sige, at den hjælper dig med at rette op, hvis du... der sidder et kamera heroppe i forruden, som kan se striberne på vejen, og i et øjeblik, hvis du slipper rettet, så vil den prøve at korrigere, så du holder vejen derinde. Ikke? Og give dig en alarm. Giv mig en alarm, eller også gøre det sådan her rettet, at vise, at nu skal du rette op her. Ikke? Ja. Det er, man skal selvfølgelig ikke slippe rettet, men det er nogle af de ting, som jo efterhånden kommer mere i flere og flere biler. Der er også andre ting, som den adaptive fartpilot, vi har talt om. Så er der jo fjernbetjening heroppe i rettet, som jeg lige sagde før, og sådan noget stemmestyring. Ikke? Det er trenden, kan man sige, at der kommer flere og flere sikkerhedsudstyr ting på biler. Jeg kunne også godt tænke mig at vide, Niels, du er jo inkarneret Ford-mand og kender jo bilerne ud og ind, men hvad er dine egne foretrukne features i ST-Line-regi? Altså, dybest set, så har ST-Line så meget standardudstyr i forvejen, så
jeg har ikke svært ved at vælge, men der er ikke så mange muligheder, fordi den er godt udstyret. Men med to ting, som jeg synes er rart, det er også en sikkerhedsting. Det er de adaptive LED-forlygter, det vil sige den nye generation af lys, som kan genkende og kan lyse op på vejskilte, som giver et helt andet lys end den normale halogenpære gjorde i gamle dage. Og det er også noget, som er kommet mere og mere frem på biler. Det er tilvalgt på den her model, men jeg tror i fremtiden vil vi se, at det er noget, som også bliver standard. Intelligente lygter simpelthen? Ja, simpelthen. Altså, hvis man har prøvet det en gang, så vil man aldrig vælge det fra igen. Specielt om aftenen om natten, der giver det utrolig godt lys. Blænder automatisk op og ned fra modkørende og afpasser lyskejlen i forhold til forankørende bil. Hvis man kommer til lyskryds, vil den også kunne lyse rundt om hjørnerne eller lyse lige omkring det mørke område, der er lige til højre for din bil. Så det afpasser sig selv i forhold til kameraet og lysindfald, så du altid får det klareste syn, og det er jo i selv en sikkerhed. Det andet ved det, det er så også det visuelle, at det ser godt ud, når lyset er tændt derude. Det kan jeg ikke se, når jeg sidder i bilen, men det giver et andet look på bilen, når man kommer kørende. Så sikkerhed er vigtigt, men blandet med design, der... Så design behøver faktisk ikke at være kedeligt? Nej, det gør det faktisk ikke. Vi skal også lige høre, Niels, når du privat kører bil, så er det jo nok en firmabil, du kører, men hvilken model kører du selv? Jeg kører faktisk en Mondeo ST-Line. Og det vidste jeg ikke, det må jeg lige understrege. Den var altså ikke indstuderet. Den er femdørs, og jeg har faktisk valgt en mørkeblå farve. Jeg synes, den er lidt anderledes. Men femdørs Mondeo, ja. ST-Line, det har jeg valgt. Med hvilken motor? 180 powershift, det vil sige en 180 diesel med automatik, ja. For motormæssigt, når man kigger på en Mondeo ST-Line, hvad kan man så vælge imellem? Jamen altså, principielt kan man vælge næsten dem alle sammen, men vi har bare valgt i vores flådeprogram, at der er to automatgear, en benzinmotor med automatgear og en diesel med automatgear. Ja. Det er for det første for at gøre det simpelt, for det var det målrettet der, hvor størstedelen af kunderne de vil lægge deres køb. Der kan man sige, at næste år, når vi kommer, eller hver år sker der selvfølgelig nogle ændringer, så kan det være, der kommer nogle andre motorer ind i billedet også. Men lige nu er det de motorer, vi fokuserer på. Og så alt afhængig af, hvad der sker i forhold til diverse afgifter og alt muligt andet, så kan det selvfølgelig rettes til. Det er jo en helt anden snak om afgifter. Den skal vi i hvert fald ikke komme ind på her. Nej. Så langt, så godt. Niels, vi kunne sikkert tale videre i timevis, men vi skal jo heller ikke tabe folk. Så jeg vil sige tak for nyttig information og flot kørsel. Jeg smider et link ind, så man kan læse mere om priser og specifikationer, men tak for din tid og din flotte kørestil, som man kan sige det sådan. Tak skal du have. Godt, det bliver filmet. Ja.